Christoffer, jeg betragter mig selv som værende en rimelig pæn pige. Jeg kan jo godt sige pik, hvis nogen beder mig om det. Men det er jo ikke noget, jeg bruger naturligt. Og det samme med... fisse. Når jeg for eksempel hører rapgrupper som Suspekt og Ude af Kontrol og alle sådan nogen, så sidder jeg jo bare med åben mund og polypper og sådan... Hvad siger de? Men jeg tror også lidt, der er en kønsting i det her. Fordi så sidder jeg så og ser Tessas fede dokumentar på DR3, der hedder Tessas Hævn. Og hun bruger jo også det her sprog. Og der kan jeg jo bare se reaktionerne inde på internettet, at hun bliver shamed meget mere for at bruge det sprog, og bliver kaldt billig, og jeg ved ikke hvad. Hvis det er fordi, jeg er bange for, hvad andre tænker, så synes jeg, der er et problem. Jeg skal jo ind og besøge Ude af Kontrol, som har lavet nummer, der hedder ting som sukuk.røvhul, knippe og fisse og pik. De skal ligesom lære mig måske at tage det der vulgære sprog lidt i min mund. Hold da kæft. Der er gang i den. Hej. Hej, drenge. Hvad laver I her? Kom ud. Hej. Godt at se jer. Velkommen. Tak skal I have. Tak skal I have. Jeg har jo opsøgt jer, fordi at I er væsentligt bedre end mig til at bruge et lidt mere vulgært sprog, vil jeg kalde det. Missionen i dag er jo lidt, at jeg skal prøve at tale lidt mere som jer. Bare for at prøve at have de ord i min mund, som man siger. Og jeg ved jo ikke særlig meget mere herfra, fordi I har jo planlagt resten. Du skal synge en af vores sange, men det er ikke en sang, vi har udgivet nu. Det er en sang, der kommer på vores album, Uforglemmelig Anderledes Kunst, okay, som er ude her efter sommeren. Ikke? Jeg er jo det mindst hiphop-menneske, du kan støve. Så får du lov til at læse det op. Ja. Fedt! Altså, jeg sveder allerede, men lad os gøre det. Fedt. Jeg sveder også lidt i røven. Nu har jeg ret skruet lidt op. Okay, sygt nok. Jeg synes jo, det er så mærkeligt, at når du sidder og rapper, så peger du også på dig selv og på mig. Kan vi ikke lige starte med, at I lige præsenterer jer selv? Hvem er I? Ude af Kontrol. Ja. Jeg er banden. Jeg laver musik. Jeg er indspiller munken. Men jeg skulle lige lyde vigtig, ikke? Hvad, jeg skal skrive teksten ned til en? Abrakadabra. Tre pikke, der flækker de damer med kaber. Har været fuld på lige siden jeg var spæd. Ja. Jeg mener fuld på lige siden jeg var sæd. Ah, det er fandme smukt. Poetisk. Wow. Jeg elsker, når du sidder og læser det, mens du skriver, for det lyder helt dagbrugsagtigt. Det er sådan der, jeg har, som vil sige det. Jeg hedder Mark, jeg er fuldtidsdranker, og jeg er gadegøjler, du ved, ikke? Ja. Jeg er en Lando, sangskriver. Hvor gammel er den så? Han er 5. Okay. Men det er ikke sådan, I tænker, sådan her burde alle bare snakke, og det burde vi også lære vores børn, eller sådan? Nej, overhovedet ikke. Min søn skal ikke snakke sådan, med os foran ind over nakken, mand. Okay. Kan I ikke lige prøve at forklare, hvad Ude af Kontrol er? Ude af Kontrol, det er følelsen af frihed. Vi kan godt lide at være lidt over grænsen, eller meget over grænsen nogle gange. Vi kan godt lide at forarve, vi kan godt lide at komme ud af budskaber, men nogle gange er det også fedt, at der ikke er noget budskab, og man bare siger, hvad fuck man har lyst til. Ja. Skal jeg læse det for dig nu bare sådan... Ja, prøv lige at læse det højt først. Okay. Det er fordi, I sidder og kigger. Vi lukker deres kæft, og vi knipper som aber. Koker vi aber? Vi startede med forfra og slutter med bagfra. Nu vil jeg pool, jeg vil svede på de laner. Ej, det er just så grimt det her. Snit den på fissen. Hvad betyder det overhovedet? Kokain på fissen. Nå. Of course. Taler I også sådan der ude i virkeligheden? Ja, ja, vi taler meget grimt. Jeg sidder ikke og siger, skal jeg lige suge coke, for det var jo en lille... Bitch. Det her kunne jeg godt finde på, hvis man havde drukket lidt. Er du fucking klar, eller hvad? Ja. Hvor langt indløb er der? Abrakadabra, tre pikke, der flækker de damer makabert, så højt som de gaber. Vi lukker deres kæfter, vi knipper som aber, kukker vi agre. Vi starter med forfra, slutter med bagfra, nu vil jeg pulje, vil sved på de laner. Snit den på fissen, det er hvad jeg befaler. Jeg ryster hele. Du skal lægge nogle adlibs. Ja. Og det er bare, hvor du siger nogle ord. Der hvor der er huller, der skal noget i. Der skal masser af attitude på. Det skal være højt. Men det er jo den, jeg mangler, ikke? Så det, jeg føler, at det her bliver det sværeste, jeg skal lave. Jo, du siger bare noget... Kan du sige... Brr, brr.
Kan du sige? Kan du grine? Sige, hvad fanden du end har lyst til. Man har altid omtalt kvinder i det musik, jeg har hørt. Det har jo bare været ho og bitch. Og du ved, ja. Hvis vi skal referere til nogle danske artister, lyttede jeg selv til Suspekt, da jeg var 10 år gammel. Om bad en busker, stut på min penge, du ved ikke. Og, ja. Altså, så, det er bare fedt at stå ved mikrofonen, eller stå på en scene og bare stå og skråle nogle syge ting. Ja. Lene Kirsten. Det synes jeg er fucking akavet, det her. Kæft, et fesen, brup. Fuck mig. Det er fint. Skal jeg tage over? Ej, hvor lyder det latterligt. Jeg er så lidt rap. Altså, det er så sindssygt. Det skal jeg grine så meget. Er der slet ikke noget i dig, der bliver sådan lidt lige inden du skal sige, om bag en busk og sutte på min bæk? Jeg kan slet ikke sige det uden at grine. Jeg synes, det er weird, hvis en pige siger sådan nogle ting. Måske ikke spille for smart. Det er jo ikke første gang, at vi møder nogen, der er sådan, men vi kan godt lide, når vi møder sådan nogle mennesker, fordi at, så kan vi også gå lige og køre lidt ekstra på, fordi at, ja. Så får vi en masse reaktioner fra dig. Det er ikke fordi, vi glorificerer at tale grimt. Det er ikke fordi, vi vil have, at alle andre skal tale grimt. Hvis du ikke taler grimt, det er jo ikke fordi, vi tænker, fuck du nederen. Altså, hvad du mener? Så er vi simpelthen kommet i mål. Og det har hun gjort. Fremragende. Skal vi prøve at høre? Ja, lad os gøre det. Det er Line Kirsten. Abracadabra, tre pikke der flækker de damer makabert. Så højt som de gaber, vi lukker deres skifter, vi knipper som aber. Koker Viagra, vi starter med forfra og slutter med bagfra. Nu vil jeg pul, jeg vil svede på de laner. Snitten på fissen, det er hvad jeg befaler. Har været fuld bolig siden jeg var spæd. Jeg mener fuld bolig siden jeg var sød. Spytter når jeg vil med svitter. Jeg spytter når jeg kan nemt knipper. Der fuck om de patter, de er ægte eller kunstige. Jeg vil komme i dit ansigt, jeg undrer mig brunstigt. Stikker dig en flad og gør ting du ikke er vant til. So good! Meget flot! Vil du have den på mail? Ja, altså nu når jeg har lavet det. Er det okay, at piger også har så beskidt mund? Ja. Og også på musik. Ja. Nå, men det gør mig lidt tryg, at der trods alt findes nogen som jer, som ville synes, det var helt okay. Jamen prøv at have tusind tak, fordi at jeg måtte... West Coast! Hvor du fungerede! Det var en kæmpe fornøjelse. Det var sygt grænseoverskridende, det var også virkelig sjovt. Det var fedt, du bare sprang ud i det og gjorde det. Ja. Og du får ikke nogen krammer i dag. Nej, ingen krammer, desværre. Ellers er det en stor fælles krammer. Ja, det bliver sådan en her. Så jeg får kig. Det føles endnu mere forkert, når de ikke er her med, og de drenge til sådan at booste mig og sige, det var sejt, og nu er jeg bare sådan, jeg tror måske lidt, at jeg før det her godt kunne have haft lidt en fordom om, at hvis man bruger et vulgært sprog, så er man også et mere vulgært eller et dummere menneske. Altså, og det har ude af kontroldrengene jo totalt modbevist. De er jo de sødeste mennesker, og så ordentlige og også høflige i deres måde at være på, og som de også siger, det hele handler om situationsfornemmelse. Så det har også lidt givet mig en tryghed i, at man jo godt kan være en pæn og ordentlig pige, selvom man så kommer til at sige pik en gang imellem. Det ødelægger ikke helt dit image at bruge et vulgært ord. Så jeg kan godt mærke, at der er noget i mig, der før synes, de vulgære ord har været lidt farlige, men jeg, altså, nu er jeg også sådan, de er jo ikke så farlige. Det, jeg har stået og sagt derop nu, er jo sådan... At sige pik sammenlignet med det her vand, altså. De ord, jeg synes var farlige før, er det i hvert fald ikke mere.